Hi YouTube, so Tohan, that's me again. Yeah. Hey, for went in. Det var mig. For fanden. Nå, det jeg egentlig vil sige til jer, det er, jeg overvejer lidt, om jeg skal stoppe med at lave kortvideoer. Men jeg vil da give jer en mening. Skriv i kommentaren under den her video, om jeg skal blive ved, eller jeg skal holde. Jeg har sådan lidt, jeg kan godt blive ved, men det er ikke sikkert, at der kommer så mange videoer, som der ville komme, eller som der har kommet fra Tohan af. Fordi at jeg er begyndt at arbejde noget mere, og jeg har andet at se til og sådan noget. Men jeg vil gerne lave videoer, hvis I vil have det, selvfølgelig. Jeg kan stadig ikke meget op i krudt, og jeg har også lige kigget på mit krudt, nu har jeg her tilbage. Der kommer billeder op på min Facebook-side, som er Tårhan. Gå ind, synes godt om den. Der er stadigvæk en del krudt tilbage. Jeg bliver helt forelsket, hver gang jeg ser det. Det var jo sådan set det, jeg havde at sige. Men ellers, gå ind, synes godt om på Facebook, synes godt om den her video, og skriv, hvad I synes, om jeg skal blive ved, eller jeg skal holde, eller jeg skal bare droppe det fuldstændig over, fordi ikke nogen af jer gider at se min video, eller hvad. Yes, det var det, jeg havde at sige. Vi ses, Torhan.